udskammelser. Udskammelser af sociale medier. Mm. Det er det. Mm. Det er det, der er problemet. Mm-hmm. Jo mere vi bliver disponeret for, nu er vi jo disponeret mere, end vi nogensinde er, vi bliver jo nok mere og mere disponeret, jo mere tid der går, mm. eller længere tid der går. Des flere krav stiller vi jo også til os selv, fordi da jeg var lille, jeg så nogle programmer, og så var Camilla Ottesen en virkelig flot vært, og jeg tænkte, ej, hvor er hun pæn, men hun er da voksen og sådan noget der. Så kunne man måske se de der børn i Rutsch, at ej, hun havde en ret sej t-shirt, eller et eller andet, jeg også godt kunne tænke mig. Og så kom YouTube, og så kan jeg huske, at jeg så hele Christina Aguilera's striptour, ikke turen, men koncerten, en koncert med hende, og så tænkte jeg, hende vil jeg være, når jeg bliver stor, så jeg fik nogle plakater af hende og sådan noget. I dag, hvad de unge mennesker og børn ikke har adgang til at spejle sig i, og stille sig selv op imod, jamen det er jo helt forfærdeligt. Og altså 95% af de ting, de ser, er jo voldsomt retoucheret. Det er jo redigerede ting, de sidder og kigger på. Mm-hmm. Og folk, der får opereret her og her og her og... Altså, vi ligner jo snart alle sammen robotter, og vi opfører os snart alle sammen som robotter, fordi True. Robotterne begynder at tænke for os, så vi behøver heller ikke selv at tænke længere. Jamen, vi er i gang med fuldstændig at afvikle os selv som mennesker. Det er skrækkeligt. Så jo mere du tør at stå ud, jo bedre. Ja, du er jo et forbillede for mange unge piger, og er også en pæn kvinde på Instagram. Hvordan forholder du dig til det? Jeg vil ønske, at jeg kunne sige til dig, at jeg var fuldstændig ligeglad med, hvordan jeg så ud på de sociale medier. Og i en overgang faktisk, da vi lavede morgenradio, der blev jeg ligeglad. Jeg gav op. Fordi der var simpelthen så mange videoer derude alligevel, hvor jeg stod med render under øjnene og sådan noget, så jeg gav op. Men når jeg skal lægge en video ud af, at jeg fortæller et eller andet, at der er ny dato, ny koncert, et eller andet, så har jeg det enkelte gange startet forfra, altså startet videoen forfra, taget det fra et nyt lys, fordi jeg simpelthen synes, at jeg fik lige en lidt for stor rand under det ene øje. Det er sådan en af mine usikkerheder. Det er randerne under øjnene, som jeg synes, jeg har fået meget af at lave morgenradio. Så er jeg begyndt at blive lidt usikker omkring min næse. Jeg synes, den er begyndt at blive lidt stor. Så jeg er jo ikke en skid bedre selv. Men jeg redigerer ikke noget mindre eller større på mine billeder. Nej. Jeg lægger det op, som jeg har lyst til at lægge op, selvfølgelig. Og så kan jeg sagtens, det er nok også noget, jeg er blevet bedre til med morgenradioen, det der med, hvis jeg laver en fejl, siger noget forkert, hvis jeg har et hår hernede i øjet, eller på næsen, eller et eller andet, eller jeg har noget mellem tænderne, så fjerner jeg det bare, mens jeg filmer, og siger, hår, så har jeg lige noget mellem tænderne. Nå, vi fortsætter lige. Fordi det er relaterbart. Men hvis det rammer noget, som jeg oprigtigt er usikker omkring, for eksempel render under øjnene, eller et eller andet, så kan jeg godt mærke, så vælger jeg lige et andet billede, eller tager et nyt, eller et eller andet, fordi min usikkerhed går ind og tager over. Mm. Ja. Så jeg vil ønske, at jeg kunne sige til dig, at jamen, det tænker jeg da overhovedet ikke over. Jeg er da skide ligeglad med, hvordan jeg ser ud på Instagram. Det betyder da ikke noget for mig at se godt ud. Og jeg vil også gå så vidt som at sige, jeg tror, det betyder lidt mindre for mig, end for mange andre influencer, som det jo hedder. Jeg ser jo ikke rigtig mig selv som influencer, men jeg har 16.000 følgere på Instagram, så jeg kan godt forstå dem, der gør. Mm-hmm. Jeg bruger den til lige øjeblikket at få nogle mennesker med til mine koncerter og få mulighed for at give dem det her musik. Mm-hmm. Så jeg bruger det meget som sådan en musikformidlingsplatform. Og så for at vise det, som jeg laver sammen med Anders og sådan noget. Og så hvis jeg er ude at rejse, så kan jeg godt lægge nogle billeder op derfra og sådan noget, men jeg er ikke særlig god til at bruge det, som var jeg influencer på den måde. Nej. Og når jeg siger på den måde, så mener jeg, hvor jeg bruger mit udseende. Ja, hvor det ligesom bliver en commodity på en måde. Altså det er noget, man gerne vil sælge sig selv rigtig meget på. Ja, udseendet? Ja. Ja, det vil jeg ikke. Nej, fordi det er jo facts, at lad os bare sige det som det er, sex sælger, og det har det altid gjort. Har det altid gjort, ja. Ja. Så det, og det er jo det, der lidt bliver skræmmende, og der er jo, det er sundt for dem, der sidder derude og får mindreværkskomplekser og har det svært med sig selv, fordi de ikke føler, at de kan leve op til det, som andre gerne vil have, på en eller anden måde. Mm. Men det synes jeg også er forkert at holde dig ansvarlig for det.
Ja, måske, men kunne jeg så ikke starte med at vise mine render under øjnene, og måske, at jeg har sådan lidt uren hud her på kinderne, fordi jeg har haft akne en gang, at jeg så har nogle ar. Kunne jeg så ikke starte med at vise de uperfekte sider af mig selv, i stedet for at kun lægge ting op, hvor jeg synes, at jeg ser pæn ud, og hvor der ikke er noget sådan umiddelbart at sætte en stor, fed finger på. Nej. Jeg er jo altså sågar ved at få rettet tænder, fordi mine skæve tænder blev mig for meget på videoerne. Mm-hmm. Det var simpelthen det eneste, jeg kunne se. Mm-hmm. Det var de der skæve tænder. Men så du er jo faktisk selv underlagt det her pres i virkeligheden. Selvfølgelig da. Mm-hmm. Selvfølgelig er jeg det. Og lige så meget som jeg har lyst til at tage afstand fra det og sige, det har jeg ingen skid med at gøre, jeg er ligeglad med, hvordan jeg ser ud. Jamen lige så meget bekymrer jeg mig om, hvordan jeg ser ud på... Ja. Det er jo ikke sådan, jeg ligger søvnløs om natten, hvis jeg har smidt en story op, hvor jeg... Lige nu ved jeg, der ligger en story på min Instagram, hvor jeg ligger sådan med dobbelthage i sofaen og snakker og sådan noget. Men det er, fordi det ikke er en af mine usikkerheder. Mm. Hvis det nu havde været en af mine usikkerheder, så havde jeg jo ikke lagt det op, vel? Nej. Nej. Så selvfølgelig er jeg offer for det, ligesom alle andre. Mm. Det er åndssvagt, og det skal jo starte et sted med, at vi tør at være os selv. Men man kan sige... Det kan jo så være, at min usikkerhed er ikke dobbelthage. Det vil sige, hvis jeg tog en video, hvor jeg lå med dobbelthage, og der så var en pige, hvis usikkerhed var dobbelthage, at så kunne det være, at hun fik mod på at lægge billeder op, hvor hun havde dobbelthage. På samme måde som når jeg ser nogen andre, der har render under øjnene på billeder. Mm. Nå ja, det er rigtigt. Der er jo andre, der ser sådan noget. Det er jo en del af det at være menneske og have været morgenradiovært i øvrigt. Så kan jeg også godt lægge det op. Ja. Så hvis man da om ikke andet bare sigter efter, at det ikke skal være perfekt, du behøver nok ikke at udlevere dine usikkerheder. Du behøver ikke at lægge noget op, som du ikke har lyst til. Nej. Selvfølgelig ikke. Du skal ikke gøre noget, du ikke har lyst til. Men hvis du jagter det der perfekte og retuscherer billeder og sådan noget der, så ender vi et eller andet sted, der er helt forfærdeligt. Det er også der, hvor det virkelig bliver sygt på en måde. Ja, det kan nemlig meget hurtigt blive sygt, ja. Ja, fordi det er jo en eller anden form for mangel på accept af, hvem man er. Ja. Og det tror jeg aldrig er sundt. Nej. Især ikke, når man begynder at vise det til andre. Mm. Fordi det er sådan lidt, hvad prøver du så på? Ja. At bilde folk ind, at du er noget andet, end du er. Det får man det ikke bedre af. Det er jeg i hvert fald ret overbevist om, at man får det ikke bedre med sig selv ved at gøre sådan nogle ting. Nej, det er det. Så jeg tror et eller andet sted, så længe man bare tør at vise lidt mere sådan den naturlige side af sig selv, i hvert fald vis virkeligheden. Du behøver ikke at lægge noget op, som du er ked af at lægge op, men hvis du lægger noget op, som du ved, om det er altså sådan, jeg ser ud, så er det virkelig fint. Ja. Altså, så er det virkelig fint, og hvis du ikke har lyst til at lægge noget op af, hvordan du ser ud, ja, så har jeg lyst til at sige, husk, at andre slet ikke ser dig på samme måde, som du ser dig selv, hvis du har problemer med at lægge dig selv ud på den også måde. Også en truism. Ja. Men jeg håber, at vi sådan kan løfte hinanden lidt ved at lægge mere og mere ud af, hvordan vi i virkeligheden ser ud. Ja. Det håber jeg. Mm-hmm. Og jeg håber også selv at blive endnu mere selvsikker. Så jeg bare kan lægge fuldstændig ud, hvordan jeg ser ud, både med ar og med rand under øjnene og sådan noget der. Fordi da du sagde til mig, du er jo en pæn pige. Da du sagde det til mig, så tænkte jeg, nej. Altså, jeg ser helt almindelig kedelig ud. Det er sådan, jeg ser mig selv. Så hvis der er mange, der sidder og tænker, hun er en pæn pige, så skal I bare vide, det ved jeg ikke. Nej. Det aner jeg ikke. Nej, jeg kan godt følge dig. Det ved man aldrig selv, vel? Nej, men det, jeg tror, det går igen i mange også, det her med, at nogle gange så gør man de her ting, som måske gør, man ser lidt pænere ud, fordi man faktisk i virkeligheden ikke synes, man, som du siger, er så pæn. Det er derfor, jeg forretter tænder. Så det er derfor, at i virkeligheden er alle faktisk en del af problemet i virkeligheden. Eller alle har den følelse, at de ikke er gode nok på en eller anden måde. Selv modeller, selv supermodeller, de kan da kigge sig selv i spejlet og tænke, hov, hvad er det? Har jeg altid haft så skæve øjenbryn? Eller et eller andet. Ja. Ja. Ja, true. Det tror jeg på. Fik du lyst til at se den fulde version af den her video her, så hop ind på vores YouTube-kanal under Den Jyske Podcast. Derinde der finder du også mange andre videoer, som helt sikkert også falder i din smag.